Den er god. Hvis de skal bolle i den ting, skal jeg ikke sætte i den. Det har de jo ikke gjort endnu. Jo, det har de. Det er jo betalt, måske. Man må fandme ikke bolle. Undskyld. Har du også gjort det med? Men nej, ikke min, nej. Godnat. Jamen, det er voldt. Godnat. Ej, der er spændende over det hele, synes jeg. Jeg kan ikke. Ah. Jeg kan ikke mere. Ja, det er godt. Vi skal under dynen. Lær koldpøtter. Lær koldpøtter. Er det en, der har menstruation? Før sagde du, at det var en af disse. Det lugter. Nej, lad være, vi skal sove her. Nej, damme, nej, lad være. Du er en spas. Ja. Vi skal sove her, så må ikke spytte. Du har spændende på. Det ved jeg godt, de er over det hele. Det er fandme ulækker. Det er det nemlig. Nu gider jeg ikke mere.